Stilholdscentret den 1. april 2019, der kører klokken 6.04, kører linje 500S imod Kokkedal station. Klokken 6.11 kører linje 166 mod Nordhavn Skudhavnsvej. Klokken 6.13 kører linje 13 imod Brømme Strand station. Klokken 6.19 kører linje 500S imod Ørsted station. Klokken 6.20 kører linje 166 mod Vandsbæk station. Klokken 6.22 kører linje 22 mod Glostrup station, Brøndby Vestre. Klokken 6.25 kører linje 500S imod Sjælsøskolen. Klokken 7.32 kører linje 500S imod Birrød station. Klokken 7.47 kører linje 166 mod Hellerup station videre Tuberhavn. Klokken 7.50 kører linje 500S imod Ballerup station. Klokken 8.39 kører linje 500S imod Brøndby Strand station. Klokken 18.55 kører linje. Klokken 18.09 kører linje 166 mod Hellerup station. Klokken 18.55 kører linje 22 mod Glostrup station, Glostermosevej. Klokken 23.52 kører linje 166 mod Gladsaxe Trafikplads.